Og prøve at gå os op. Det er fandme en fed idé.
Her er den Viasat-boks, I bestilte I sidste uge. Tak, Viasat-mand. Vi har fået Viasat. Vi har fået Viasat. Vi har fået Viasat. Vi har fået Viasat. Den lene ko. Den smelter, og det gør jeg også. Stop, stop, stop. Kan du ikke lige dreje rundt? Er det ikke købt i superbrusen? Thank you.